Se, den her, den skyder så hurtigt, ikke? Den har gang i pilene, og den ser sød, den har kappen. Det er min super ape, det her. Hallo alle sammen, og velkommen til en ny episode af et nyt custom map. Ikke et splinternyt custom map, for det er faktisk ret gammelt, og det er utroligt, at jeg ikke har fået spillet det endnu. Og jeg ikke engang har set nogen andre spille det endnu. Men jeg opdagede det lige her på forum, da jeg lige sad og kiggede lidt rundt med, hvad der var af maps, og hvad man eventuelt kunne spille. Og det her var bare et map, som jeg helt klart skulle spille. Det lavede den flotte fyr, der står her, og han står med en ballon i hånden. Og hvorfor gør han det? Jo, for det her map, det er inspireret af spillet Bloons Tower Defense, som var en af de maps, det var ikke sådan et map, men en af de gratis spil, online gratis spil, vi spillede allermest, dengang der var jeg gik i skole. Der sad vi og spillede det her, og det er et spil med nogle aber, der skyder sådan nogle små dartpile efter nogle balloner. Så basalt set bare et helt normalt Tower Defense spil, men det var her, hvor bare nogle aber, man skulle skyde nogle balloner, og så var der nogle forskellige balloner, og nogle af aberne kunne skyde nogle specielle balloner, og så videre, så videre, så videre. Alle de folk her i baggrunden er vist nogen, der har spillet med det. Så der er ret mange, der har spillet det også, derfor det er lidt utroligt, at jeg ikke rigtig har fået spillet det førhen. Men lad os prøve at vente os om og se, hvad det er, vi har med at gøre. Så her, der kan vi vælge banen. Og vi kan vælge sværhedsgrad. Og inden da vi lige gør det, så lad os lige hoppe ind i det rum her, så vi lige får en opfrisker på hele spillet igen. Så herover der er alle de forskellige balloner. Og det starter så bare med de forskellige sådan helt normale balloner her. I kan se, der er nogle af dem, der har forskellige farver. Det er alt efter, hvor mange gange de skal poppes. Sådan så, hvis det er, at det... Jeg kan ikke helt huske, hvordan farven fungerer, men jeg mener, at rød er det dårligste. Så hvis det er, at det er en rød ballon, så skal den kun skydes én gang, før den dør. Hvis det er en blå ballon, så bliver den skudt én gang, og så bliver det til en rød ballon, der skal skydes én gang, før den dør. Og så videre, så videre. Så den pinke har måske 3 liv, og den gule har 4 liv, grønne har 5. Måske er det sådan, det fungerer. Jeg kan ikke helt huske det. Står det dernede i chatten? Og der er også forskel på deres hastighed, så den pinke er rigtig, rigtig hurtig, så det må være den med flest liv, og den, hvad hedder det, røde er meget langsom. Mm-hmm. Ellers er der den sorte, som den bliver vist til den bliver til 2 af de pinke balloner, og så er den immun over for bombetårnet. Så er der den hvide, og hvad level kom den i? Den kom i level 16. Okay, så er der ret mange ways, hvor der de ikke kommer, hvor det kun er de normale. Men ellers er der nogle andre her hernede af, der er en hvid en, der er en metal en, der er en zebra en, der er sådan en kæmpe stor luftskib, og så er der et endnu større luftskib. Øj, fancy et endnu større luftskib. Nå, men jeg tror bare, at vi tager den lidt på gefylen her. Vi har også nogle forskellige aber her, og så har vi sådan en, den her kan jeg huske, den brugte jeg rigtig meget, og en kanon. Så der er også det forskellige her, vi kan bruge. Men prøv at, vi tager den altså bare lidt hen ad vejen, og så prøver vi at lære spillet, for det er en lille smule sjovere. Lad os se, vi spiller ikke på easy. Vi skal lige have en svær sværhedsgrad. Jeg ved heller ikke, hvad der er, man kan vælge mellem. Der er difficult, der er easy, medium og difficult. Jeg tror, vi tager medium. Jeg tror ikke, vi skal tage hard eller difficult. Det tror jeg måske bliver lidt for svært. Så det er det ene, vi kan vælge mellem. Og det andet, det er sådan banens design her. Og jeg tror, jeg kører med den helt klassiske. Bare en helt normal græsbane her til starten. Så kan vi også se, hvis medium bliver for svært, så kan det være, at vi skal ud og vælge en i easy. Men så har vi altså nogle aber her, ikke? Som er de forskellige aber, vi kan købe. Og vi har her, hvor der vi kan starte spillet. Og gå helt ud af spillet, hvis det er, at vi har lyst til det. Hvilket? Prøv at høre, vi quitter ikke. Men så går man hen til en blok. Og nu skal jeg lige se, hvordan det fungerer. Så man går hen til blokken og kigger ned. Og så kan man købe aben. Så det her, der kan vi se, at vi har markeret den her dart-abe. Som bare er den helt normale. Og den koster altså $30. Det har vi dog ikke. Jeg mener, kan vi ikke få den her i stedet for attack-shooteren? Jo, den koster 75. Jeg tror hellere, jeg vil have sådan en her. Fordi jeg husker den altså, som om den er en del bedre. Så den kan vi lige confirm. Og så kan vi se ud til højre, at vi brugte en del af vores penge. Jeg har vel ikke rigtig råd til andet, for den har kostet 30, ikke? Jo. Okay, nå. Så lad os bare prøve at starte den her bane og på den her nok. Og hvis den ikke er det, så er det ret så skuffende. Det ser dog ud til, at det kun er røde balloner, der kommer. Så den her, den er altså rimelig nice. Nå, lad os lige købe en abe her. Nu har vi nemlig 31. Fik vi en per ballon? $1 per ballon? Det tror jeg, vi gjorde. Vi kan lige prøve at holde øje med det, når der de kommer igen her. Nu har vi i hvert fald 2, så der er en lille sikkerhedslin, hvis der er den, der ikke får dem alle sammen. Så se, der er poppet en ballon. Ja, vi får $1 per ballon. Og så får vi måske $2, hvis det er en blå ballon, selvfølgelig. Fordi der er 2 balloner inde i den. Det er som jeg også prøvede at forklare lige før.
Der mangler lidt at være sådan en poplyd på de her balloner, gør det ikke det? Det er sådan lidt ensomt, at der ikke rigtig er andre lyd end den der vinderlyd. Kan jeg selvfølgelig selv lave den. Okay, det kan også godt, det kan godt blive et meget langt spil, hvis der skal sidde og gøre det. Så er det også noget med, at man kan opgradere dem, kan jeg huske det som om. Så hvis der man godt at kigge på dem, så kan man dels sælge dem. Det har vi ikke lyst til, for så mister vi nogle penge. Eller vi kan opgradere den, så det koster så okay, $100. Det er alligevel lidt voldsomt, når vi kun har 19. Hvad koster den her opgradere? 50. Okay, det er altså også ret voldsomt. Selvfølgelig bliver den en del bedre. I kan se, hvis vi opgraderer den her, så kan den dels poppe hele to balloner på samme tid, og den får en større rækkevidde af en enkelt blok, og den skyder en lille smule hurtigere. Nå, men jeg tror altså, at vi hellere vil opgradere den her, ved vi ikke det? Hvad giver den? Den giver større tag power, som vel nok er de der pigge, den skyder ud, og så skyder den hurtigere. Jeg tror, jeg husker det som om, at den her, den er en del bedre end den helt normale ape. Skal vi lige tjekke, hvad de andre koster her? Så der er kanonen, den koster 100. Man skal lige være lidt præcis med, hvor man sigter. Den koster 100. Okay, vi kan ikke læse helt, hvad den gør. Så er der isaben. Den kan jeg huske, den er rigtig dårlig. Eller jeg husker det, som om den er rigtig dårlig. Det er bare en abe, som ligesom fryser ballongerne. Så den kan nok måske være god nok, hvis det er... På et tidspunkt, når der er, vi kommer helt op i levelsene, så kommer der rigtig, rigtig mange balloner på samme tid. Så er det meget smart, den er der. Men ellers så er den helt bedste. Det er den her super abe her. Som koster 500. Okay, så en del billigere end de spil... I normalt par spil, der kostede den 1000 eller 3000 eller sådan noget. Den var så et voldsomt, voldsomt dyr, så det, vi kan måske få den en lille smule hurtigere her. Men omvendt så ser det heller ikke ud, som om vi får særlig mange penge per level. Vi skal dog have en lille smule øje, for det er vist noget med, at i level 16 kom der allerede den anden ballon. Og var det stålballonen, der kom der, eller var det den sorte? Det kan jeg ikke huske, hvilken en af dem det var. Men jeg skal i hvert fald snart være klar med kanonen her. For det er sådan, at stålballonen, den kan kun blive skudt af kanonen. Så vidt jeg husker. Der er de her normale pile. De er ikke gode nok til den. Så det skal vi lige have sparet op til. Hvad var det? 100 den kostede? Den kostede 100. Okay, den kan vi godt købe. Ned med bombetårnet. Den sigter ikke særlig langt. Det kunne godt være, at jeg skulle placere den et andet sted. Jeg skulle nok have sat den lige her, for så kunne den have noget på begge sider. Vi har en, der er sluppet igennem. Så skal vi lige blive nødt til at købe en normal ape. Jeg har lige præcis 30, så det er perfekt. Bliver nødt til at sætte den herover, bare for at være sikker på, at vi når at placere den i tide. Godt. Helt normal ape. Sådan. Jeg har ellers 100 liv, så det er ikke fordi, at det havde gjort meget, jeg har mistet et enkelt liv og den ballon der. Men vi prøver alligevel lige at holde os i live så lang tid som muligt. Og jeg er lidt trist over, at jeg ikke fik placeret den kanon her. Det tror jeg så havde været meget bedre. Nå, okay, vi kan selvfølgelig også opgradere den, så får den en større rækkevidde. Det går ellers meget godt. Level 9 er også completed nu. Nu kommer de gule balloner, så nu begynder der altså at komme både lidt hurtigere balloner, sådan som min... Mine små våben her, de ikke rigtig når at følge med. Eller mine aber. Den her skulle også have placeret et andet sted. Hvorfor placerede jeg den herovre? Jeg skulle have sat den her, så den også skulle have noget begge sider. Oh god, jeg skal virkelig til at være bedre til lige at få placeret mine ting ordentligt. For nu kommer der en blå ballon her. Kan den nå at skyde to gange? Nej, den rammer ikke. Nej, den rammer ikke to gange i træk. Okay, hvad? Hvad er du? Den koster 75. Kan jeg nå at købe den? Ah, confirm. Nej, nej, nej. Jeg fik skrevet T-chatten, så nåede det ikke. Oh nej. I det normale spil er der også nogle spikes, man skal købe, som man kan sætte op selv som spiller, men det tror jeg desværre ikke, der er i det her. Så ja, der var ikke de nogen måde at undgå det der på, andet end jeg skulle have været hurtigere. Det kan godt være, vi skal sælge den her ape, når den står så dårligt placeret. 25 får vi for den. Kostede den ikke kun 30 at placere? Det kostede 30. Det var ikke engang, fordi vi brugte særlig mange penge på lige at fjerne den og få sat den igen. To røde balloner. Det bør den altså godt kunne klare. Lad os lige begynde at spare op til, inden at få opgraderet kanonen, eller også så måske få købt nogle flere af de her tag shooters rundt omkring. Hvis vi skal købe en på den her side måske også. Whoopty. Sådan her, så der har vi både, så den her overgang her, det er ret meget, der bør de ret meget dø, ikke? Jo, der er nogen, der rammer ballongerne en hel del. Den der ape der, det går, at vi også skal sælge den, for de er så ret dårlige. De ser mega, mega cute ud, men den er bare så langsom. Selvfølgelig kan jeg opgradere den, men virkelig, den er virkelig langsom. Vi har en grøn ballon igennem der. Når den at blive skudt? Ja, blå, rød. Ja, det når den. Super. Den der tager den. Ikke? Øj, sikkert. Okay, level 12. Det er stadig ikke de store, eller de gode balloner er stadig ikke begyndt at komme. Det var først level 16, hvor de begyndte at komme. Og det var vist nok bare de sorte, så det er den, der splitter ind til to af de pinke.
Oh, der kom den pinke ballon der. Den døde så ret hurtigt. Lad os lige sælge den abe her, lige så snart der vi lige kan gøre det. Så prøver vi at opgradere kanonen i stedet for. Så abe, er du færdig med skud færdig? Det er du. Sælger vi dig. Og kanon. Skal vi lige i stedet for at opgradere den, skal vi så sælge den og så sætte den et ordentligt sted? Nå nej, jeg skulle bare have opgraderet den, så kunne selvfølgelig have nået den rækkevidde. Nå, nu placerer vi den altså lige her, for jeg tror, det er et bedre sted. Er det ikke det? Er der et bedre sted til det? Her måske, hvis den på et tidspunkt kan nå helt herhen. Og vi placerer den bare her, bare for at være på den sikre side. Jeg ved ikke, om den kan nå helt derhen, nemlig. Okay, den er blevet placeret. Kan jeg opgradere den allerede? Det kan jeg ikke. Det koster 150, dang it. Okay. Nå, bliver nødt til at spørge op til at få opgraderet den, for den tror jeg er så virkelig, virkelig god at få opgraderet. Det var også virkelig, virkelig dumt det der. Jeg sælger min abe, sælger min kanon, og så får jeg kun min kanon tilbage. Det var... det er nok ikke den bedste beslutning, jeg nogensinde har taget. Og har de 150, nu skal se. Slipper de der igennem, det gør de ikke. Lad os lige få opgraderet den, og se om den bliver meget bedre. Boom. Næste. Hvor stor rækkevidde har den nu? Rimelig stor rækkevidde. Men jeg tror ikke, den kunne have nået helt, hvis det bare vi havde placeret den hen i det andet hjørne. Nå, nu skal vi have lidt øje. Den grønne ballon der, når den er død, det gør den ikke. Helt normalt abe. Confirm. Nå, skyd. Ja, du rammer sådan stærkt, altså. Vi placerer lige den der til, bare lige ude i udgangen, bare lige sådan, så hvis nogen af dem får lov til at slippe igennem alt det her, så har vi lige den sådan lille sikkerhedsline. Men lad os prøve at se, om vi kan spare op til den gode abe nu, fordi nu har vi en kanon, der kan tage... Kan den godt tage de sorte? Oh nej, det kan den ikke. Hvad skal der til for, at de kan tage de sorte? Rip, er det isaben? Det er rigtig dumt det her, for jeg har ikke råd til den. Nej, jeg mister mange liv på det her. Ej, jeg glemte at læse, hvad de var immun overfor. Jeg kan godt huske, at de var immun overfor et eller andet, men jeg kan ikke huske, hvad de var immun overfor. Skal det bare være en helt normal abe, der skal skyde? Det skal det sikkert. De er sikkert immun overfor takkerne og bomberne. Næh, den blev ramt af en takte, eller hvad? Nå, det kan være, at de har flere liv bare. Oh god. En person, der ikke har flere liv, det er dog mig. Prøv lige at se, hvordan de bare rasler ned, når vi slipper dem der igennem. Okay, vi skal nok have forberedt os en lille smule bedre. Så det er en lektie til næste gang. Det deprimerende ved det her, det er, når man spiller og får så stor tæsk som i den runde der, så føler man allerede lyst til bare at reset det hele. Jeg bliver nødt til at opgradere et eller andet, eller købe. Skal vi købe det her Ice Tower måske? Jeg kan ikke huske, om den er god mod dem her, men nu prøver vi bare at købe den. Bare lige for at håbe, at det hjælper. For det er enten at købe den, eller opgradere nogle af de andre, og nu prøver vi bare at købe den her. Please, der ikke kommer mange flere af de sorte. Den virker ikke særlig godt, den... Jo, den stopper alligevel lidt. Men de sorte får bare lov til at løbe igennem. Og det gør alle de andre mere eller mindre også. Ja. Yeah. Ja, yeah, vi skal... vi skal nok forberede os lidt bedre til næste gang. Så skal vi lige have læst op på, hvad det er, de sorte... Som sådan er svage overfor. Fordi lige nu, der får de da bare lov til at løbe igennem. Ja, 27 liv tilbage. 21, 17, og jeg tror ikke, den kan dræbe mig, men det er meget tæt på. Jo, okay, det kunne den godt, den came over. dang it. Okay, vi skal lige prøve det der igen, og så prøver vi lige at spille bedre denne gang. For jeg, ja, det må gå bedre. Lad os lige gå ind og se, hvad den her er svag overfor. Så den er immun overfor bombetårnet. Okay, så den er ikke immun overfor taxene, men de skader åbenbart ikke nok overhovedet. Jeg tror måske i næste runde, der skal vi lade være med at købe så mange ting, og så skal vi bare få opgraderet dem, så de bliver bedre. Og lad os spille på... Lad os bare spille på is-levelet. Eller skal vi spille på nether-levelet? Vi spiller på nether-levelet, det ser sejere ud. Ja, okay. Det kan godt være, det ser sejere ud, men det er så småfarligt. Men man skal ikke falde ned i det der lava der. Oh god, det betyder også, at der er nogle steder, hvor der er, vi ikke kan sætte ting. Okay, så må det være. Jeg går ikke ud fra, at jeg dør her, vel? Det vil være ret akavet. Nej, det gør jeg ikke. Super. Okay, så det her, det ligner et map, hvor det er rimelig godt at få placeret en masse af de her takker her i den åbning her. Fordi der kan de ligesom tage begge sider. Så lad os bare få placeret sådan en her til at starte med. Og så må vi lige... Vi placerer ikke så mange af dem. Vi placerer bare en. Og så opgraderer vi den lige så snart, der vi kan. Og ja, det er så lidt uheldigt. Og så venter vi med at købe den her bombeting her. Fordi de sorte er alligevel immun over for den. Og... Jeg ved ikke rigtig, hvor meget det skadede på de andre balloner der. Så nu venter vi bare med at købe den. Og så prøver vi at gå efter at få superaben i stedet for. Ja.
Der begynder at komme blå balloner nu, men det ser også ud som om den godt kan klare det. Vi skal lige holde øje med, fordi jeg tror ikke den her kan stå og klare alle ballonerne, når der de kommer, så når der de grønne kommer og gule kommer på et tidspunkt, så skal vi have mere end den her, også selvom der vi opgraderer den. Jeg tror simpelthen ikke den skader nok til det. Men måske, hvis der er, hvornår kan jeg opgradere den her? Den kostede 100, ikke? Åh, det er så meget. Jeg kunne godt bruge nogle flere penge. Fordi 100 for den der, og den koster bare 70 at købe en ny. Så det er billigere at købe en helt ny, end det er at opgradere. Så må den der opgradering altså også bare være meget god. Og hvis den ikke er det, så græder jeg. Jeg har råd til at købe en mere nu. Men skal vi stole på mine instinkter og lade være med at købe en? Eller skal vi bare lige placere en her, bare lige for at være på den sikre side? For jeg er så bange for, lige så snart der kommer en grøn en, så suser den altså bare lige direkte forbi. Så skal jeg hen og lave en anden nødløsning med at få placeret en i et dumt sted. Nå, men vi har råd til at opgradere den nu. Se, der kommer en grøn en. Lad os se, hvad der sker. Okay, den når skyde den grønne. Det er jo okay. Lad os lige prøve at opgradere den så. Så må vi bare håbe på, at det her det er den rigtige beslutning. Og vi ikke opgraderer den for tidligt. Så der kommer to af de grønne. Ah, ja, okay. Så den her, den skyder den helt ned til en rød en. Gør det også med den der? Ja, okay. Så den skader to går ud fra. Det ser ud til, at den gør det hver gang, ikke? Jo, det gør den. Og den nakker dem der på et slag. Okay, så den er altså en del bedre, tror jeg, opgraderet, end bare at købe en helt normal en. Så det er fint nok. Men jeg tror til gengæld ikke, at jeg kan holde stand med den her i super lang tid. Også selvom den er ret god. Okay, den nåede lige præcis at tage den gule. Den har fire liv. Så den skal rammes to gange. Men det der bare er med de gule, det er, de er sindssygt hurtige. Så hvis de kommer sådan herhen omkring, og først bliver ramt der, så tror jeg måske godt, de kan nå videre uden at dø. Okay, det ligner, den har styr på det. Den er altså ret stærk, den her. Virkelig, virkelig stærk. Jeg husker da også, om det var den, jeg brugte stort set hele tiden, indtil det var, jeg kunne købe. I det normale spil, der var også nogle boomerang-aber og sådan noget. Det var der i hvert fald i den nye version af det. Så der kunne man købe sådan alle mulige mærkelige ting. Dem kunne jeg også godt lide at købe. Og vi har $150 igen. Jeg ved ikke rigtig, om jeg skal købe en kanon. Jeg ved godt, jeg sagde lige før, at den var ret dårlig, men omvendt den giver bare sådan et ordentligt skud, hvor den bare skyder igennem og smadrer ballonerne. Så jeg kunne måske godt sætte en kanon lige her, bare lige for at kunne nakke, også når de der stålballoner kommer. Der kommer en lilla. Åh, når den ikke igennem? Nej, det gør den ikke. Okay, så ikke engang de pinke kan nå igennem. De har ellers 5 liv. Men de når at blive ramt. Og det står så også et perfekt sted, den her dejlige map. Okay, men lad os prøve 200. Skal jeg bruge 100 på en kanon? Eller skal vi satse på, at jeg bare kan få lov til at køre med den her opstilling? Præcis indtil det er, at jeg kan købe en super ape. Vi er ved level 13 nu. Og det er level 16, der begynder at gå galt før. Jeg tror så ikke, jeg når at tjene nok penge indtil level 16. Men om man kanonerne, skal jeg nok heller ikke købe en af inden level 16. Fordi de virkede ikke mod de sorte overhovedet. Så enten skal jeg opgradere den, jeg har der, eller så skal jeg købe en ny af dem. Åh, når den igennem? Lige præcis. Sidste slag. Okay. Jeg skal til at tage en beslutning ret hurtigt. Hvad koster den at opgradere? Den koster 250 at opgradere. Det er meget. Jeg overvejer så bare at købe en til dem her, og så stille den siden af. Ellers skal jeg købe en kanon, og så opgradere den. Den kan jeg købe for 100, så kan jeg opgradere den for 150. Den var bare ikke særlig god, da jeg opgraderede den før, og hvis den alligevel er immun overfor, så er det dumt. Okay, vi prøver at se, om vi kan holde stand. Og hvis vi ikke kan det, det kan vi ikke mod så mange balloner der, vel? Nope. Okay, så må vi placere en et dumt sted. Det var lidt uheldigt, den beslutning der. Ah, kom nu. Sådan. Nej, den forsvandt. Kom. Nej! Det der var næsten ikke min skyld, synes jeg. Det var også lidt spillets skyld. Okay, kan du nok den der? Det kan den. Jeg har så lyst til at sælge den der igen, og så placere den et godt sted. Så var det lige en lidt dyr lærestreg. Det kostede os 5 liv. Og det kommer også til at koste os nogle penge. Dang it, det er dumt det der. Jeg skulle ikke opgradere den der, eller placere en anden derop. Jeg tror vi går med at få placeret en anden herop. Og så også lige opgradere den en enkelt gang. Sådan der. Og upgrade. Og vi kan upgrade den to gange. Skal vi prøve det? Det bliver også meget dyrt. Så går der lang tid før vi kan købe superaben. Vi prøver. Bare lige for at se, hvor god den er, når den er opgraderet to gange. Okay, så kør igen. Der kommer de sorte. Ja, okay, så det går en del hurtigere med at få skadet de sorte, og de når rent faktisk at dø. Super. Tjener de også mange penge? 28 på lige nu. 40.
Ja, så vi begynder at tjene penge en del hurtigere. Det er også fint nok. Okay, men stadig ikke nogen liv på første runde af de sorte. Det er super. Der kommer nogle sorte mere der, når de er dø. Ja, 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 ja. Sådan. Sådan, ikke? De der pinke nogen, de er altså too strong. Nej, hvor er de gode. Og jeg glæder mig til at se super af dem. Også fordi den er så sød. Det er altså virkelig godt lavet, sådan rent tekstermæssigt, at det her var helt normalt i Minecraft. Der er ikke rigtig blevet installeret nogen mods overhovedet. Det er bare en resource pack, den kører på. Det er så ret cool. Nu skal vi lige holde øje, der kommer en pink igennem der. Jeg kan godt nå at placere sådan en her. Nej, jeg tror bare, vi tager bare de liv, den end kommer til at miste os. For, eller miste på den der, fordi... Ja. Vi skal have superaben nu. Jeg tror bare, det er den næste ting, vi skal... Åh, nej, der kommer stålballon. Eller nej, okay, det er bare en hvid ballon. Ja, pjua. Okay. Fordi stålballon, den skal have kanonen til at dø. Det kan godt være, vi skal købe en kanon, bare lige sådan, så vi er klar på, at stålballonen kommer på et tidspunkt. Lad os placere den. Lige her. Sådan. Og vi opgraderer den ikke, for vi sparer stadig op til superaben. Den rammer ikke rigtig min kanon. Møj skæv. Okay, sådan er. Jeg tror ellers, det her, det vinder holdet lige indtil videre. Det kan godt være, at vi mister et par liv på nogle af dem, der kommer igennem. Der kommer en blå en der. Skal vi skyde den ned? Ej, vi kan godt købe en helt normal abe, bare lige til at have stående her. Bare for 30. Det er ikke så mange penge. Men nu har vi altså også næsten 400. Og den der lige får skudt den færdig. Kom nu, abe. Åh, jeg troede lige, du var for dårlig og for langsom. Den er altså sindssygt langsom, den der. Åh, der kommer stålballonen. Kom nu. Kanon. Nej. Nej. Nej, fordi nu kommer de hele vejen. Nej, jeg skulle sætte kanonen over på den her side. Fordi nu når den sikkert at skyde den, men... Det gør den ikke engang. Kanon, vi to, og vi skal have os en meget alvorlig samtale omkring dit sigtekorn. Det er simpelthen ikke godt nok. Jeg kunne godt bruge en masse penge og se, om jeg kunne få skudt den ned, men skal vi ikke bare prøve bare at satse på, at det ikke er særlig meget, vi mister ved det der. Og så opgraderer vi lige kanonen i mellemtiden. Nu opgraderer vi den lige bare en enkelt gang. Ja, sådan. Og så næste gang, der kommer sådan en metalballon der. Så aben står bare og kigger på den. Den ved godt, den intet kan stille op mod den ballon der. Please, at vi ikke mister alt for mange liv, når den her kommer i mål. Okay, kun 7 liv. Okay, det er ikke engang så voldsomt. Okay, jeg frygtede på, at det ville være sådan noget 30 liv eller sådan noget, vi ville miste af den. De sorte kan den ikke gøre noget mod kanonen. Så skal du skyde på den der kanon. Nej, den der. Er en gang. Ja. Nej, den står et håbløst sted. Den skal... Åh, jeg skulle ikke stille den der. Jeg skulle stille den herover, så den kunne skyde hele vejen. Okay, den fik den. Men... nu står der altså en abe mellem målet og mit liv. Hvor meget mister vi på det her? Okay, jeg skal virkelig have, jeg skal have et andet setup. Det her, det fungerer slet ikke. Det fungerede rigtig godt med de her to til at starte med. Kanonen fik jeg totalt fejlsat, og nu kan vi ikke rigtig ændre kanonen. Vi bliver nødt til bare at opgradere den, tror jeg, og så bare håbe på, at den bliver bedre. Jeg ved godt, det her det er dumt i forhold til at få råd til superaben. Men præcis, så skyder den på et skud nu. Så nu mister vi virkelig så mange liv, hvilket er super. Og kanonen fungerer faktisk også okay. Godt. Så lad os lige håbe på, at vi ikke behøver at købe flere ting de næste lille stykke tid. Åh, godt. For det er lov til at køre igennem. Nej, nej, okay. Der er kun en... Ja, der er kun en blå ballon. Det er abe. Jeg stoler på dig. Skal vi lige opgradere dig? Hvad koster du? $50. Det ved jeg ikke, om jeg har lyst til at bruge på dig. Vi stoler lige på, at du godt kan skyde den der. Nej, det skulle vi ikke have gjort. Jo, det skulle vi have gjort. Sådan. Jeg troede lige, den ville misse. Okay, men det her det er super. Kanonen står også et okay sted nu, når den er så stærk, som den er. Vi skal bare lige sikre os, at der ikke kommer et eller andet igennem. Det gjorde der ikke. Super. 355. Det er stadig ikke nok til en super. Der kommer Zebra-ballonen. Det er den, der splitter sig til nogle hvide og nogle sorte. Det er fint nok. De er faktisk ikke så gode mod det setup, jeg har lige nu. Super, super. 427. Kan vi se rækkevidden på super-aben egentlig? Nej, det kan vi først, når vi placerer den ned. Okay, for jeg ved ikke, hvor langt det er, den kan skyde. For jeg husker det som om, i det normale spil, der kunne den se rigtig langt og skyde rigtig, rigtig langt. Åh nej, de får lov til at løbe igennem dem der. Jeg kunne sætte super-aim. Nej, når vi ikke. Nå. Men lad os prøve at sætte den her, for jeg går ud for, at den godt kan nå på begge sider af der, hvor den står. I hvert fald, når vi... Og det er rigtig uheldigt. Det er rigtig uheldigt. Den kan overhovedet ikke nå noget, når jeg stiller den der. Ja, det er så åbenbart, at først når man opgraderer den, at den får et langt syn. Whoops. Altså,
Det her er rigtig uheldigt. Min andre ting fik skudt det ned til, der kun er en sort ballon tilbage, men den får bare lov til at gøre det i mål. Jeg skal jo næsten... Hvad koster den at opgradere? Det koster 1.000. Jeg bliver næsten nødt til at sælge den. Hvad får jeg for det? 400. Ja, vi sælger den bare. Og så bliver vi nødt til at sætte den et ordentligt sted. Så lad os sætte den her ind i midten. Bum. Det var rigtig dumt det der. Det mistede også nogle liv på. Men igen, det er også en lektie, vi lærer til næste spil. Se, den her, den skyder så hurtigt, ikke? Den har gang i pilene. Og den ser sød ud. Den har kappen. Det er min superabe, det her. Det er perfekt. Ned med dem. Så kan den lige stå og tjene os nogle penge. Der kommer løbskibet så. Det er den, der splitter sig ind til utrolig mange ting. Ja, bare prøv at dyrke, hvor mange balloner, der hopper ud af det der. Men, det er ikke nok til, vi kan nakke den. Vi kan sætte en superabe mere. Kan jeg nå det? Nej, det når jeg ikke. Flere liv mistet. Dang it. Hvor vil være et godt sted til en til superabe? Vil det være herover, eller skal vi sætte den sådan lidt? Vi sætter den over ved det her hjørne. Det ved jeg godt, at det er lidt væk fra alle de andre, men det var sådan, så har vi lidt mere styr over det. Sådan, så det ikke kun er det her dødskæresving, hvor der er, vi rent faktisk behøver at bekymre os om, at ballongerne kommer væk. Især når der, vi ikke har de der pikke. I det normale spil, der er en ret god ting at have rigtig mange ting sådan tæt på start. Fordi så kan man gå og sætte pikke, hvis der er nogen, der slipper igennem, men det kan vi ikke rigtig her. Det der superabe, det fungerer til gengæld ikke. Hvorfor lader du dem... Ej, nu sker det igen. Ja. Hvorfor lader du dem der slippe igennem? Den er altså ikke så stærk, som den er i det normale spil, superaben. I det normale spil, der er det den bedste af den bedste. Men her, der fungerer det ikke super. Især fordi nu kommer der rigtig mange balloner hen mod den. Og det der, det når den altså ikke nok. Tæt på, men nope. Vi skal nok have stillet kanonen her, faktisk. For jeg tror godt, kanonen vil kunne nå begge sider, ikke? Den har en ret stor rækkevidde. Lad os lige gå i F5. Ja, der er en kæmpe rækkevidde. Hvis vi har sat kanonen opgraderet den stand, den er i lige nu, lige her, så har den godt kunne nå begge sider. Lige herover og lige her. Måske. Ja. Det må vi lige finde ud af til næste spil. Okay, så lad os lige prøve et afsluttende spil her. Nu spiller vi på isbanen. Vi spiller stadig på medium. Jeg tror, det er nogenlunde sværhedsgrad, fordi easy, måske også lidt for nem. Og så kan vi lige prøve at slutte af med lige om lidt, så kan vi spille på den der, den sidste sværhedsgrad der, som ikke rigtig er en sværhedsgrad, men bare sådan en, der lader en spawn en masse ting ind. Så kan vi lige prøve at spawne. Så kan vi lige prøve at lave sådan den vildeste bane overhovedet. Se om den kan blive slået. Jeg ved ikke rigtig, hvor vi skal placere den her. For de kommer ud her indenfra, ikke? Jo, de kommer ud herfra. Men der er ikke rigtig et godt sving lige her tæt på. Så jeg tror, at det her sving, det er nok sådan det bedste sted at nakke dem. Så hvis vi sætter en tag shooter lige i det her hul her. Og så bare opgraderer den en lille smule. Så tror jeg måske, at det er det bedste. Nu skal jeg til gengæld bare vente på, at de her balloner kommer helt herned. Det er sådan lidt nederen. Især fordi i et normalt spil, der er sådan en setting til, at man kan gøre det sådan, så det går hurtigere. Så man bare kan farme penge, hvis der man føler, man har et godt setup. Der er det her, der skal vi alligevel lige vente på de første levels. Men der har vi jo selvfølgelig de magiske evner af videoredigering, så I ikke behøver at sidde og kigge på det. Det er kun mig. I mellemtiden har jeg dårligt fundet ud af, at jeg tror, det er et meget godt sted at placere en kanon lige her eller her. Afhængig af, hvis der vi kan opgradere den, er det smart at sætte den her, så kan den både nå der og herover. Fordi ellers vi kan sætte den her måske. Så kan den skyde på dem hele vejen igennem her. Og lidt hen ad det sving herover. For så kan vi have vores dødszone hernede. Sådan så at kanonen når lige at skyde på de der metalballoner, der kommer ud her. Og så løber alle de sorte og hvide og hvad de ellers er balloner ned her. Alle de farvede balloner løber herned. Og så kommer de ned til dødszonen, og hvor det er de bliver nakket, alle de andre. Det eneste problem ved det, det er bare, hvis der kommer en metalballon forbi, så er det lidt uheldigt. Vi kan også placere kanonen lige her, så kan den både nå den her side, og det meste af langsiden her, hvis der vi får den til at være sådan stor. Og hele siden herover. Det har faktisk godt været det bedre, eller lige her måske. Det ved ikke. Det behøver vi ikke rigtig at bekymre os om endnu, men det er måske meget smart at begynde at gå og tænke over det. Jeg tror bare, jeg kommer til at gøre det samme, som jeg gjorde før, med at få opgraderet den der. Skal jeg gøre det? Opgradere den, når jeg har 100... dollars, var det den kostede? Ja, yeah. Jeg tror, jeg kommer til at gøre det, og så bare vente så lang tid som overhovedet muligt med at købe noget som helst andet. Åh, der kommer en grøn ballon der. Det når den nok ikke at skyde. Gør den det? Jo, okay, det når den også at skyde. Okay, det er mig, du skyder forkert. Okay, så det kan den også godt lige nå at skyde, men det er også fint, og jeg har næsten penge nok til at opgradere den nu. Jeg overvejer lidt at placere en til her måske, og så køre med to af dem i næsten fuld opgradering. Ja, fordi nu kommer den der forbi. Det er lidt irriterende. Så skal jeg bruge penge på aben. Jeg har ikke lyst til at bruge penge på aben. Skal vi bare miste et liv? Det er kun et enkelt liv. Ja, vi lader bare miste et liv på det der. Og så kører vi en upgrade til den her. Og så når vi har råd
til det... Skal jeg købe en kanon, eller skal jeg købe en ekstra en af dem her? Det finder vi så lige ud af. Men jeg tror, jeg placerer en ekstra en her. Bare for at have to af dem. Det tror jeg, så havde jeg ikke også det før. Det tror jeg. Og så opgraderer vi altså også den her en enkelt gang. Nej, jeg har før opgraderet den her tre gange, gjorde jeg ikke det? Så 250 gjorde jeg? Nej, det kan godt være, jeg ikke gjorde det. Jo. Jeg kan ikke helt huske, hvad jeg gjorde sidste gang. Men nu prøver vi i hvert fald at have to af dem stående her. Og så opgraderer jeg også den her til 100, når der er forhold til det. Og så bagefter, så kører vi sådan en kanon og sætter den lidt længere her op ad vejen, sådan, så den når skyde lidt på dem først. Og så kommer de ned til det her tag-hjørne her bagefter. Og så ved jeg ikke rigtig, om det overhovedet kan betale som en superaben, fordi den er rigtig god, hvis der man får råd til den. Men med de der 500. Men jeg tror bare først, den bliver rigtig, rigtig, rigtig god, når der man får råd til at opgradere den også. Så det kan godt være, det bedre bare at køre med dem her i så opgraderet version som overhovedet muligt. Indtil det er, at vi egentlig får sådan en ordentlig råd til superaben. Lad os lige opgradere den her. Bum. Så er den der. Så nu kører jeg de her to opgraderede. Prøv lige at dyrke de her ballonger. De har ingen chance. Så længe det var de helt normale ballonger, så bliver de altså bare stoppet. Det bliver dog lidt spændende at se her level 16, når der er de sorte ballonger kommer. Der kan jeg ikke huske, om vi havde den opgraderet endnu en gang sidst. Eller hvad, hvordan der var ledes. Men vi fik den i hvert fald nakket sidst. Ja. Yeah. Og så skal vi lige level 21, eller hvornår det var de der metalballonger kommer. Der skal vi altså også lige passe på. Jeg har råd til at købe en kanon nu. Jeg har 173. Lad os prøve at sætte den lige her. Det tror jeg er et godt sted. Så kan den godt, hvis der vi opgraderer den, kan den nå herover. Eller lige her måske. Så tror jeg måske også, den kan nå lige der. Men ellers så når den i hvert fald hele stykke her. Og inden der er det ned til de andre. Så det tror jeg er super. Så køber sådan en, og så opgraderer den for 150. Tror jeg måske. Eller så skal vi vente med at opgradere den til det, at vi har opgraderet den her ned endnu en gang. Fordi de her, de er altså, jeg tror det er mine favoritter lige pt. De er virkelig, virkelig stærke. Og så de her ballonger, de har bare ikke en chance. Selv de gule, og jeg tror ikke, at de pinke begynder at komme endnu. Der kommer en sort en. Den får vi også at se, hvordan den kommer til at klare sig. Jeg håber lidt, at de her når nakken. Men jeg er også lidt bange for, at jeg havde den opgraderet endnu en gang sidst. Nej, den kan godt lige nå det, men den er også... det er på et hængende hår. Det kan godt være, at vi lige skal opgradere den ekstra gang. Ja, der kommer en igennem der. Vi bliver nødt til at købe en ekstra en herover. Please, få den sat. Få den fem. Når den det? Nej, nej, nej. To liv mere. Okay, det klarer vi nok også lige. Så fik vi bare brugt penge på den der. Det er ikke så rart. Også fordi nu er det sådan splittet over det hele. Der er vi igen ikke forberedt nok. Jeg tager dumme chancer lige pt. Jeg skulle nok bare lade være med at købe den der. Fordi det er dumme $70 at miste. Den kunne vi rent faktisk have brugt på at opgradere herover. Men nu kommer der en ballon mere igennem. Og lidt flere faktisk. Der kommer en del balloner igennem. Kan den nå nakken grøn? Det tror jeg faktisk ikke den kan. Blå, rød. Det kan den lige præcis. Okay, super. Lad os prøve at opgradere denne her til en 250'er. Okay, så er den max opgraderet. Okay, så det er jo bare tre opgraderinger til hver ting. Så det er en 250'er nu. Så nu forhåbentlig dør de sorte balloner forholdsvis nemt. Der kommer også hjerne mange af dem. Og der kommer en hvid en der. De er så ikke så stærke. Det er metal nogen, vi skal være bange for. Får lov til at løbe en blå igennem. Men resten bliver slagt op. Og den blå kommer til at dø den her. Så det er super. Hvad kostede den opgradering? Det var 150, ikke? 150, jo. Så den opgraderer vi næste gang. Det passer os med, at vi lige får den opgraderet sådan forholdsvis godt. Får opgraderet den forholdsvis godt, inden det er... metalballongerne kommer. Whoopty. Opgradering. Sådan der. Så, den er level 2 nu. Fik jeg startet den? Hallo. Sådan der, start. Okay, den er level 2 nu, og den koster 300 opgradering igen. Jeg tror ikke, den er værd at opgradere endnu en gang. Ikke inden der, vi lige har opgraderet noget af det andet, vi har på banen. Det kan godt være, at vi skal opgradere den her, der står længst væk. Bare lige sådan, så hvis der er der et eller andet, der slipper igennem. Så det her er i hvert fald en level 2'er, så det slipper ikke 100% igennem. Eller forhåbentlig når den der i hvert fald lige at fange det sidste, der slipper igennem. Der kommer metalballonen. Nu skal du også være der, kanon. Det her, det er det eneste, jeg har købt dig til. Er du sød at skyde på den der? Vend dig om, kanon. Nej, rammer ikke. Rammer. Okay, den skal kun have 3 skud. Det kan godt være, at vi skal opgøre den endnu en gang, sådan, sådan kun skal have 2 skud. Det føler jeg mig altså en lille smule mere tryg ved. Det her med 3 skud, det er alligevel... Jeg føler det meget. Især fordi nu begynder den sikkert at skyde efter en af de sorte, og så går det galt. Så kan jeg med... der kommer også 2 af dem.
Åh nej, det her det er jeg ikke sikker på, at mit setup helt er klar til endnu. Når den skyder den der, 1, 2, nej, åh, fjorden, noget lige har fundet. Men når den der, 1, 2, nej, du misser. Du er så dårlig kanon. Jeg skal ikke opgradere den, jeg skal opgradere kanonen igen. Kanonen skal næsten være level 3, fordi nu får den sikkert skyde den på den der, ikke? Jo, men er den her over stærk nok til at nakke den? Det tvivler jeg altså på. Hvis der er nok købe en til måske. Ah, det er også bare, det er sådan en panik situation. Det gør jeg altså ikke. Vi opgraderer kanonen igen i stedet for. Når den får dem. Nej, overhovedet ikke, det er de sorte. Oh god. Det er meget liv, er det ikke det? Ah, det er til at leve med. Åh, jeg græder indvendigt. Hvorfor er kanonen så dårlig? Skal vi købe kanonen mere måske? Er det det, der skal til? Det kan godt være, at en kanon ikke er nok. Fordi det er, de rammer så upræcist og bare er sådan lidt halvdårlige. Hvor stor er det, en radius den har med en enkelt upgrade? Det er sådan her. Okay, lad os bare sætte en... Lad os sætte en tættere på målet, sådan, så de ikke står lige oven i hinanden og skyder efter det samme. Men den anden står helt herop. Og kan jeg opgrade den også? Ej, den koster 150. Okay. Så kan den lige få et par skud ind på metalballongerne, inden den som sådan kommer i gang. Så, ram metalballongen bare en enkelt gang, tak. Du rammer ikke noget. Du ramte der, tror jeg. Og den blev ramt to gange. Okay, så den her, den må kunne gøre det færdigt, ikke? Så, en gang, to gang, en gang, to gang. Okay, super. Og så kan de her bare nakke dem. Perfekt. Okay, skal vi lige opgradere den her igen, bare lige for en sikkerheds skyld. Upgrade, 150, boom. Så skal den nemlig også kunne nakke dem. Åh, jeg skal tre gange stadig. Ej, var der mange metalballoner. Okay, det er meget godt, vi fik opgraderet den. Det tror jeg så var en god satsning. Jeg overvejede lidt, om det ville være dumt, men jeg tror, det er en god satsning. Hvis du bare kunne ramme sådan der. Og så har pikken i resten, ikke? Sweet. Sweet. Næsten sweet. Hey, kan du godt tage to lille af? Grøn. Grød. Ja, stærkt. Level 26, der begynder de her komme zebraballonerne. Der er ikke rigtig... Jeg overlevede lige de andre levels. Det var meget fint. Med zebraballonerne... Okay, de er også forholdsvis nemme. Især når jeg har de her tags her. Det kan godt være, at jeg skal opgradere den ene... eller den anden her, også til en level 3'er, sådan så vi har, eller og så skal jeg opgradere kanonen måske, den her, til en level 3'er. Jeg prøver at opgradere kanonen den her gang. Bare lige for at være, jeg tror altså, den er god mod de fleste ting, og nu har den bare en kæmpe radio, sådan ikke det? Den er rimelig stor. Det var så lidt større end alt andet. Okay, ikke så god mod zebraballongerne, men der har vi heldigvis de her takke nede i bunden, som bare mere eller mindre nakker dem, og selv en pink ballon. Bør blive nakket af den her, ikke? Haps, haps og haps. Jo, også to af dem. Ej, den missede den ene. Oh god. Okay, det kan også godt være, jeg er lige en fra at kunne opgradere den her. Det kan godt være, jeg skal opgradere den. Nej, vi opgraderer den her over. Ja, til en 250 også. Og så vi superaben, den venter vi altså bare lidt. Hvis der vi får råd til superaben på et tidspunkt, så kører vi den. Men det er ikke en, vi som sådan går efter lige pt. Det er sådan, det er en luksus. Den der zebraballon der, den får altså lov til at leve i rigtig lang tid. Og kanonen gjorde lidt mod den, men der er en sort ballon, der får lov til at komme helt ned til den sidste. Skal vi lige opgradere den? Kan jeg nå det? Ja, sådan der. Du kan ikke nakke den, vel? Du er tæt på. Okay, vi mistede kun to liv på det, fordi vi lige fik opgraderet den. Men vi skal altså gå efter at få opgraderet den her, eller den første kanon. Det kan også godt være, at det er den, der er for langsom til sådan at få skadet noget som helst. Også fordi den ikke rigtig skader nok. Ej, der kommer mange zebraballoner nu. God. Okay, bare, ja, zebraballongerne er døde, super. Zebraballongerne skal nemlig ikke have lov til at komme helt derhen. Så er det ret skidt. Nu er det heldigvis en 3'er, så den skader ret meget. Men, der kommer også 2-3 sorte balloner. Åh nej, jeg mister flere liv nu. Jeg kan godt købe et eller andet. Men skal vi ikke bare leve med lige at miste nogle liv her? Ej, der kommer okay, vi bliver nødt til at købe et eller andet. Jeg mister en masse liv der. Men der kommer 2 sorte mere. Vi bliver nødt til at købe en shooter til. Sæt den i det her hjørne. Confirm. Upgrade. Sådan der. Så har vi altså det sidste hjørne. Det er også ret godt dækket nu. Fik vi nogensinde opgraderet den her? Nej, det fik jeg ikke engang gjort. Så det aller sidste hjørne er bedre dækket end det vores dødszone hernede. Det var det, der skulle være planen, at vi bare skulle have herre mange ting her. Men det får jeg ikke gjort, fordi jeg hele tiden laver lapløsninger. Det er ikke så smart. Men omvendt, det er også ret nødvendigt. For prøv at se her. Der er igen 2 sorte balloner, der slipper igennem. Forhåbentlig når de her tår nakken. Det tror jeg, de gør, for det plejer de her at gøre, men eneste gang, der kommer nogle sorte. Ja, okay, ned med dem. Super. Jeg føler stadig, der er et eller andet, jeg skal have.
ligesom gjort bedre her på mit hold. Nej, der kommer to luftskib. Den der kanon der, den er altså ret useless. Føler jeg. Luftskibene, bliver de ramt af de normale takker, eller skal de nakkes inden? De skal næsten nakkes inden, for der er også metalballoner indeni. Okay, det er noget kanonen heldigvis at tage. En zebraballon, der kommer igennem dog. Please, kanon. Nej, det er noget, du heller kan nakke. Jeg ved ikke, om den overhovedet kan nakke zebraballonerne. Jeg er ikke sikker på, at de her to kan tage zebraballonerne. For der kommer sort ud af dem, der kommer hvid af dem. Okay, det gik lige. Okay, men ned og næppe. $400 sejr dog. Skal vi prøve at opgradere den her? Det koster 300. Det kan også godt være, at jeg skulle spare op til superaben. Nej, nu opgraderer vi den her. Bare for at have den lige ude foran, sådan, så ballongerne forhåbentlig bliver skudt lidt ned. To luftskib. Jeg ved ikke, bliver de overhovedet ramt af dem? Det ligner det stort set ikke. Det gør de. Jo. De har bare meget liv, tror jeg. Okay, sådan der. Ja, præcis. Jeg tror faktisk, det var meget godt lige at få opgraderet den der. For det gør, der ikke lige så mange ballonger, der løber ned. Det er til gengæld lidt et problem. Er du sindssygt, hvor der mange ballonger der, der bare får lov til at overleve? De der zebra-ballonger, de når ikke at dø alle sammen. min 69 liv, de bliver nok ændret lidt efter den runde her, tror jeg. Ja. Det gik ned og bare hurtigt. Dang it. Nå. Okay, jamen jeg er stadig ikke rigtig som sådan nogen helt til det her spil. Lad os lige prøve, og hvis der er I selv har lyst til at spille, så må I jo gerne komme ind og se, om vi kan lave en bedre highscore, end jeg kan. Jeg ved ikke engang, er der nogen? Nej, jeg tror bare, det gælder om at se, hvilket level man nåede i. Jeg kan ikke huske, hvilke stage jeg nåede til. Men jeg nåede i hvert fald til stage, hvor der var ret mange... Jeg tror aldrig, jeg nåede til det her, vel? Nej, 36, der nåede jeg slet ikke til. Men der kom et par stykker af dem her, så jeg var... Jo, jeg var et sted mellem 30 og 36, tror jeg. Nå, det er udmærket. Men lad os lige prøve at spille på den her sandbox, fordi når man er herinde, så har man uendelig monetos, og man kan selv vælge sådan, hvad der kommer ud. Så lad os lige prøve at designe en bane, som vi gerne vil have den. Lad os lige se her. Vi prøver lige at sætte... Er det her overhovedet samme? Nå, den er custom genereret, eller hvad? Den så da ikke sådan ud, før isbanen gjorde den? Jo, det gjorde den. Det er mig, der står den forkerte vej. Jeg er en hat. Jeg skulle bruge det her hjørne, måske i stedet for det her nede. Det havde nok været bedre. Nå, men lad os prøve at sætte isaben hernede. Nej, vi sætter en isabe, eller en superabe her, sådan nogenlunde tæt på. Så. En af dig, og så prøver vi lige at opgradere dig fuldt. Boom. Og det her, hvor den skal have plads mod øjnene, det er så voldsomt, når den gør det. Okay, lad os lige prøve lige at se, hvis der er, vi lige spawner en sort ballon ind, ikke? Okay, det er ikke... Nej, det er ikke det der, det er, når den spawner laser ud af øjnene, jeg synes, den er sindssygt. Lad os lige prøve at sætte en ny. Okay, så dem kunne vi godt have fået, hvis jeg bare var god til spillet, ikke? Okay, så lad os prøve at se her. Sætter en sort ud. Prøv at se de her røde, jeg elsker de der røde strimler. Nå, men lad os lige prøve at have en plasma-ab igen. Så nu har vi to af dem. Og så prøver vi at købe en kanon og prøver at opgradere den fuld. Bum. Sådan der. Nå, okay, den var allerede fuld ved det 300, så den har vi faktisk haft før. Så kan vi prøve at købe sådan en isting. Bare lige for sådan nogenlunde at få en test af. Kom jeg til at sælge den? Jeg er en idiot. Upgrade. Sådan der. Og ikke noget med at sælge den. Så er den ikke anderledes ud, når... Nej, det gør den ikke, når den er fuldt opgraderet. Sådan noget som før. Og så prøver vi at købe et par stykker af de her tags, bare sådan sætte dem her, nogle omkring de andre. Og så prøver vi at se, sådan, hvad det kan holde stand mod det her. Ej, nu kommer jeg til at sælge den igen. Dang it. Så det her, det er altså et ret beast setup, ikke? To superaber, fuldt opgraderet. Tre af dem her, fuldt opgraderet. En isab, fuldt opgraderet. Og så to af de her kanoner. Lad os lige prøve at spawne sådan en super enorm luftskib ind her, og se, hvad det kan. Okay, så ud af det kommer der to af de andre løvskibe ud. Det bliver dog rimelig slagtet i forhold til alt, hvad vi ligesom har her. Jeg ved ikke, er en superab i sig selv nok til nakken? Det er svært at se, fordi der sker så meget. Jeg tror ikke, den her i sig selv er nok til nakken, men i kombination med kanonerne og de her pigge, så er det ret godt. Jeg tror ikke, at de isaben gør så meget. Lad os prøve at spore et par stykker af dem. Lad os prøve bare at spore alle sammen. Sådan ja. Der er lidt af hvert. Så er der fødselsdagsfest. Nu er der masser af balloner. Ja, okay. Det er så til gengæld for meget for vores lille hold her. Kan kanonen nakke, når den kommer ind på den anden side? Nope. Og superaben? Ramp dem heller ikke. Var jeg inde i ballonen? Okay, så man kan altså godt miste liv, selvom man sætter en masse ting til at starte med. Der er nok en meget smartere måde at gøre det på, og jeg er sikker på, at I har mange flere strategier til spillet, end jeg havde. Altså, jeg kan huske, dengang jeg blev frustreret nok med spillet, og jeg
på et tidspunkt følte mig rigtig dårlig, så var jeg ikke et meget bedre menneske, end jeg som sådan snød i spillet. Og spornede mig selv en masse penge, og satte super af over det hele. Og mod dem, så kan man ret nemt spille spillet. Altså, så er der ikke særlig stor udfordring. Og hvis man bare sætter masser af turbo på, så slutter det aldrig rigtig nogensinde. Jeg er et nederen menneske. Nå, lad os prøve at hoppe ud til, til lobbyen her. Jeg snyder ikke rigtig mere i spil dog. Jeg ved ikke, hvorfor jeg var sådan en lille snydepels, da jeg var mindre. Men det var jeg. Hvor er et godt sted at lave en outro? Er det ved siden af dig, min fine, fine mapmaker? Jeg synes i hvert fald, at du har gjort et godt stykke arbejde her. Og jeg glæder mig til lige at få tjekket op på, hvad du ellers har lavet. For jeg ved, du har lavet en masse andre ting, da jeg lige sad og kiggede på det her map. Der ved jeg, at du har lavet en masse små kreationer. Men jeg ved ikke rigtig, om det bare er sådan små command blocks ting, som bare sådan nogle lidt tilføjelser til en verden, eller små koncepter, han ligesom godt kan lide at vise. Eller om det er som sådan andre maps, han har lavet. Men hvis han har lavet andre maps, så kunne jeg også godt tænke mig at spille dem. Det hopper jeg ind og kigger på lige bagefter. Jeg håber dog, at du kunne lide den her video. Jeg ved ikke rigtig, om den er lige så nostalgifyldt for dig, som den er for mig. Fordi jeg ved ikke rigtig, om det her er et spil, man stadig spiller. Eller sådan Bloons Tower Defense, om det overhovedet stadig eksisterer. Nu er de vel op på, jeg husker det som om jeg spillede 3'eren eller 4'eren. Nu er de vel sikkert op på en 7-8 stykker, hvis de stadig laver spillet. Men jeg håber også, at du godt kunne lide den. Og jeg håber også, at du selv har blødt på tanden for at prøve at komme ind og spille det her. Og eventuelt se, om du kan lave en bedre highscore end mig. Der ligger altså et link til mappet nede i beskrivelsen. Så det kan du eventuelt gøre, hvis du har lyst til det. Ellers så må du bare have en fantastisk god dag. Indtil næste gang vi ses. Så med morgen kl. 6, der er altså en ny video. Så jeg håber, du vil se med igen der. Kan du have det rigtig godt indtil da. Farvel.